Jeg skal lige hurtigt teste lyden. Så er den i gang. Sig hej. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Gænger. Velkommen til Frank. Så bliver den sort. Så bliver den sort der. Det er nok video og... Har du husket at lade batteriet? God start. Tager vi... jeg glemte at optage. Nej, vel? Nej. Den skummer tæt på lortet nok. Når jeg skal have noget loft, eller bare til kanalen. Nu står vi for et Burger King. Bum bum. Bum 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 bum. Tilbage her. Ja, tak. Vi skal simpelthen ind og lave en nugget challenge. Ja. Fucking godt. Godt. Det bliver super på fedt. Hvad laver du så? Skal jeg bare sådan tagge alle fra Skanderup? Vi har 4 minutter snart. Fuck, jeg er dum. Nej, det er værd. Det er sådan 27. I mine nuggets. Fuck, sindssygt. Du kan køle fries. Hey. Tak for det. Fuck. Det er bare halv op. Velkommen bloggen. Så en gang en jul og alle sammen. Nej. Så optag for helvede. Så ikke der. Nå, fuck det. Er vi klar, mand? Ja. Hej og velkommen til bloggen. Vi laver vores challenge med nuggets i dag. Lad os begynde. Drengerøv. Hvad er det, som siger om nuggets? Ja. Der er kun 26 tilbage. Ja, det lige er. Det var jo... Kæft en lam vlog egentlig. Hold da kæft noget. 27 nuggets. Kæft hvor det er lam. Der er kun 25 tilbage. Nu er vi kun 23 tilbage. Her i hjørnet har vi vores afrikanske ven. Indiske ven. Jeg kommer ikke engang fra Indien eller Afghan. What the fuck? Jeg kan ikke tale dansk, men I må bare... Hallo, hallo. Ja. Jeg kommer fra India. Nej! Det er curry, ikke? Og det er derfor, du kommer fra, ikke? Curry. Curryland. Og Curryland. Lige sende med bob. Please give me curry. Ja, det smager fint. Det smager ganske godt. Godt med noget regel, så. Meget spændende vlog, det her. Hvem er kameramanden? Han kan ikke vise sig selv. Ja, vi skal også have noget equipment til kamera, men... Fish wheel. Det er med det mest interessante vlog, det her nu. Curly fries. Only on curly fries. Curly fries. Hvorfor har I kun købt curry dip? Altså, hvad fuck har I gang i? Men der har vi sgu ikke, mand. Det smager barbecue. Curry. Må jeg smage barbecue? Curry. Hallo Jonathan. Slap af, mand. Slap af. Hold kæft, nogle idioter, mand. Det er sådan nogle cykelperker. Hold op. Irriterende er de. Fucking cykelpakker, mand. Nej, det må man ikke sige højt. Hvad er status? Hvem har spist flest? 9 tilbage. Hvor mange er der? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Det er slet ikke fordi, jeg sidder og hjælper Gænger rigtig meget. Ej, hvor er det ulækkert det der. Hvor mange er vi af? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Ej. Det er fordi, han sidder så... Rolig derovre. Syge menneske. Ja. Jonathan eller Franco er en fucking luder, mand. Ja. Fuck mening. Der var en af disciplerne, der skal dræbe dig på et tidspunkt. Det var mig. Masser der ingen... den her vi så om i Bibelen. Ja. Det er bare ærgerligt. Hvor er en solid bukler. Frank, det kører bare, hva'? Jamen, det er nogle gode nuggets, det her. Fuck, er du allerede færdig? Jeg vandt. Det var sgu lækkert. Og lad os nugget. Tak for det. Skal vi have godt dip på... God kamp. Tak for i dag. Like Lad os and nugget. subscribe. Vi kan lige kigge lidt rundt, kan vi ikke det? Hvis nu vi finder en rød kors, vil jeg gerne have. Men jeg vandt. Jeg har fået først. Ja, velkommen tilbage. Har vi Gænger. Han er simpelthen vinderen af Nugget-konkurrencen.
Der har vi ham der i baggrunden igen, altså. Kan vi lige høre, hvad du har lært på dansk? Hej. Hej. Ja, okay. Det er jo fremskridt, altså. Skal du sidde og tage min præmie? Han tager min første præmie. Skal vi tjekke præmien fra? Han tager min første præmie. Så har vi præmien her. Dagens præmie, det er simpelthen... Fuck, den udlægger egentlig. Sæt den derude. Fuck, den er klam. Og så der... Nej, der er begge sige, hva'? Unboxing. Stor pik. Synes jeg, du skal nyde den. Jeg elsker pik. Vi fik også pickles til Synes morgen. du om, Johannes? Hvordan smager den? Okay. Og må du godt få mad der om dig der? Må du godt få mad? Jeg tror altså ikke, du skal spise, så du finder en skraldespand. Man spiser altså ikke på skraldespanden. Nå, jamen det var sjovt, og jeg nominerer Franco til hop ud fra en bro challenge. Etia, har du noget til at sige til, Hvem til det her? til vinderen? Snabelag dragstraws på Insta. Nej, det tror jeg ikke. Hvem er det her? Johanno02 Snapchat. Yes. Hvem til det her? Det er min. Det er helt sort. Det er helt sort. Vi prøver lige igen. Så er det forfra. Mads, du er simpelthen kommet på anden pladsen her i nøkkelkonkurrencen. Jeg vil ikke sige, at det var helt fair. Det var helt fair play her. Der var lidt snyd for lægspænderne derovre. De to derovre. Altså, er det ham herovre, du kalder en Laban? Det synes jeg måske er lidt... Har du taget min plads, Frank? Hvad siger du? Har du taget min plads, Frank? Det er fordi, at jeg er vinderen. Nu er jeg. Går det? Jeg er begyndt nu. Er du begyndt? Ja. Så har vi været på McDonald's altså. Kan vi ikke vende os rundt, fordi jeg får... Kom Vi har på Burger King. Og Det er fucking lort. og derinde, der fik vi noget mad. Sammen med os alle sammen. Og det der skal nu, det er, at nu skal vi til... Hvor mange remoladeklatter? Kolding Storcenter. Og så skal vi ind og... Mand, ikke have noget mad. Ja. Tjek noget mad, der er en bøvs. Slap med skriger. Slap med svin. Og hvis det er, så vil jeg gerne tage det sammen med dig. Hvad er status på bloggen? Status, det er, at vi står og venter lidt, fordi at der er nogen, der siger, at de først vil have stadig 16. Teenage Agne. Ja, og klokken er 15:23, så der er lige lidt til lige nu. Men ja, vi venter, og vi har det sjovt, og vi hygger os, og vi har alle sammen været inde på. Hvad har du i posen dernede? Hvad vi har i posen? Det må vi skal lige flaske. Vi skal lige til siden. Vi har nogle Det må ikke være på YouTube. Vi kan prøve at høre her, I må altså ikke filme herinde i. Vi har nogle par bukser. Nogle par bukser. Og så har vi en hættetrøje. Og mig og Gænger, vi har købt det samme hættetrøje. Ja, vi får måske en lookbook senere i dag, eller hvad? Det er ordentligt syge yin og yang. Ja, det er spændende, mand. Så skal du ikke tage den. Skal du være, det er min bil. Nå. Forstår du, det er min bil? Med din kæreste, eller? Ja. Din kæreste tjekke ud, så. Hey, man. Den hygger sig bare, gutter. Og der er musik i. Prøv at høre. Hvad er det? Prøv at høre. Hør lige sådan små lyde af det. Så er vi på vej hjem. Der bliver rigtig hygget. Hvordan har turen været til Kolding? Den har været drengerøv. Det var hyggeligt. Var det hyggeligt, Gænger? Er der hygge? Hvordan vil du bedømme det? Jeg fik tisset i bukserne. Fra 1 til 10. En solid 11. Hvad? Solid 13. Fordi der er 13 med Jesu og disciplinen og Franco. Ja, solid. Franco. Sjov 13 ud af 10. 1 ud af 10. Hvad siger du dernede? Hvad med at du er egentlig? Hvem jeg er? Ja? Men det her, Hvad? det har jeg sgu da glemt. For satan, jeg er her måske.
Der har vi simpelthen vores afrikanerven her. Jeg er ikke afrikaner. Jeg kommer fra Tjekkiet. Og der er en lille bitte by inde i Tjekkiet. Nå, fyre, hva'? Rigtig rigmand. Jamen, vi kører hjem nu, så... Hiv! Hvad så, Lotte? Så er vi hjemme igen. Den har turen været? Den har været fin. Jeg kunne ikke lige rigtig lide hjemturen, fordi den var fucking lang. Den var alt for lang. Og de andre... Ja, det var to grupper afsted. Ja, men vi var 2 grupper afsted, og den anden gruppe, den har fandme taget tog, så det var fuck dem, mand. Fandme dårlig stil, altså. Ja, det er virkelig dårlig stil. Det er ikke sjovt. De tog den lange, så der er de bare slappet af i tog. De kommer nok til at lige om lidt. Ja, hvad siger du, Knuk? Fuck dig. Han er sur. Han er sur. Forklar lige hvorfor. Det synes jeg også, det er lidt surt. Han vil gerne have nogle bukser, men så var det han vil gerne have nogle bukser med dem. At ham bag ved kameraet, han filmede det til Gunnar, fordi han gerne vil have nogle bukser. Vi også lave en vlog, altså. Men ja. Ja, har vi. Hvad så, mester? Den er klam. Ja, den er lidt våd, ikke? Har Line, er du med på vloggen? Jeg ligner. Tror du ikke, er du ikke kommet med på turen? Du er med på vloggen nu. Selvom du måtte med sved. Den er lidt våd. Hvordan har turen været, Sebastian? Den har været træls, kedelig, langtrukken, træls, kedelig, langtrukken, kedelig, træls, kedelig, langtrukken. Der var ikke nogen damer. Slet ikke worth, kunne jeg forestille mig. Nej, det var den faktisk ikke. Jamen, vi vil gerne takke for, at folk de har set med og sådan noget, ikke? Og nu vi skal ikke på kærestevæggen egentlig. Den er flyttevæg. Tak fordi I så med. Og husk at like og subscribe. Jeg skal lige ind og sætte mig ind på